Så han skal i dagpleje. Ja. Sådan et sådan en ordning der er i kommunen, hvor man kun passer sit eget barn og en anden. Ja. Og det er så ikke mig, der skal passe mit eget barn, men nej. Men det er så Andrea, vores dagplejemor, vi har fundet, som skal passe sin egen søn, og så vi. Ej, hvor skægt. Jeg var lige med at fange det. Er det far, der er så sjovt? Jamen, altså, jeg synes jo, det er sjovt, fordi man har jo set alle andre gå på barsel og komme tilbage, og hver gang har jeg altid selv tænkt, gud, gik der et år? Yeah. Og sådan har jeg det i ekstremt dobbeltgrad selv nu. Yeah. Ikke. Men jeg kan se på ham, altså, når jeg sætter mig og kigger fotoalbummet igennem, og ser, hvor lille han var, min veninde fødte lige her for en uge siden, og jeg så den der lille dreng og bare tænkte, jamen så er der jo gået. Yeah. Så er der jo gået næsten et år. Yeah. Fordi alt det, han kan nu, og det er jo sådan, det er jo en lille dreng nu, det er jo ikke nogen baby nærmest længere. Nej. Men det går stærkt. På den ene side, så synes jeg jo, det er super skønt at skulle i gang med et mere almindeligt familieliv, og Mette, hun kan få lov til at prøve både at være på arbejdsmarkedet og være. Men altså, der er også noget af mig, der er ekstremt bekymret for, hvordan søren skal vi da klare det her? Ja. Jeg vil så gerne have en mus. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.